Filmer du? Ja. Okay. Griner! Han vil også gerne prøve. Han laver bare chat i stedet for. Og den kigger oven i kameraet. Den kigger oven i kameraet. Vi skal plukke os andre. Vent lidt. Okay, så. Sådan. Peace. Yeah. Nej, prøv at sætte den i hænder, bro. Hallo. Oh yeah. Så prøver hun der, hun knækker bare fingrene. Jeg skal lige grine, wallah. Bare det være, prøv at se hende, mand. Vent, prøv at få på din tur. Det er bare dig, der skriger. Det er bare dig, der griner i stedet for. Han har lavet en ny hud. Dør. Trykket film. Ham der er på diarré, man kan på kamera. Jeg smiler over, jeg smiler. Så du lige, wallah, han lavede den der blik. Prøv. Bare bliv ved. Han begynder at snakke. Man får din hverdag. Wallah, jeg griner nu. Han er godt på vej. Det skal lige komme ud. Det skal lige komme fra hjertet, det der. Wallah, lige før han lavede den der. Ulæg mig. Okay. Wallah, han er iskold, mand. Du er ligger bare. Okay. Nej, jeg vil lige før filme på en sag. Okay. Vældig. Der skal lige komme sådan her. Grin nu, da. Hvorfor grin? Min stemme, den er helt færdig. Ham der sidder bare iskold, mand. Hvor kommer du fra? Wallah, vi skal have ham til at grine. Kom lige, så lige. Okay. محمد ولا شوف محمد شوف اوه يا اوه يس ده ليس هريت على دي بقى
I am Superman. Dør. Hvor var han dejlig der. Tag et billede. Skud der. Nej. Jeg skal ikke grine. Grin. Jævla grin. Jeg kan stadig ikke. Procents øjne. Hold da fast. Jeg tror også, jeg lader være. Procents øjne. Han laver med øjnene i stedet for at sige det med Procent billede. sin egen der. Procents arm. Liv. Liv. Wallah så. Dør. Folk tror, vi er dyremishandler. Vi er menneskemishandler. Jihad. Bronco. يلا محمد لا اله الا الله محمد رسول الله. لما لي جهاد sign. Bronco. حبيبي برونكو. طيب. الحمد لله الحمد لله Dør. Nu er han dør også. لا اله الا الله Jihad. det er det Mohammed start. Nej, vent. Okay. Lad os tage billedet. Okay, den er startet. Ah ja. Der, jeg siger måske, det Rubina, gør sådan her. Må jeg vise min mund? Nej, sådan her. Kig. Rubina, sådan her. Gør sådan her. Silo West Coast. Gør sådan her. Sådan her, Rubina. Sådan der. Hvad ser hun? Nej, vent. Hun lever billig kunst. Der. Sådan her. Ja. Når du gør, jeg skal bare lade være. Nej, det gør jeg ikke. Katrina, du er rigtig iskold. Gør sådan her. Roland er større i hendes hoved. Sådan der. Jeg kan ikke engang huske, hvordan. Sådan der. Sådan der. Nej, Rubina. Nej, vent. Slip. Sådan der. Nej. Prøv at lave gastegn. Kig. Sådan der. Nej. Men hendes fingre, de er lige så retarderet som dine. Åbn den. Og sådan her. Nej, ikke luk. Ikke luk. Åbn. Det kan du lige der sige det. Hun kan ikke. Det er jo så på sit eget. Jeg siger Og så går hun bare, skrider hun bare. så er det bedste herinde. Hvad er Jihad? Det skal noget være noget. Bare lad være.